Nu har vi aftenshovedperson, som vil slukke en cigaret. Ikke bare Jasper, men på sin tunge. Et askebær. Hvor siger askebær? Jeg skal ikke tænke mig at slukke askebær med 2. Du er et askebær. Jeg skal ikke et askebær. Jo. Prøv lige op. Skal jeg gøre nu? Ja. 2 sekunder. Det bliver meget langt, den her. Det skal snart være, altså. Jeg gør nu. Ja, jeg gør nu. Er I klar? Du filmer. Jeg filmer alt, hvad jeg kan. Vis cigaretten. Du sagde hiv. Vis din tunge. Nej, der er ikke noget i gang imellem. Vis din tunge. Ud med tungen. Ud med tungen.